15 kilo stang. Sådan. Syv mere. Kom så. Kom så. Sidste tre. Kom, Inge. Sidste. Kom så. 45. Kom så, Lea. Ti. Femten. Tyve. Treogtyve. Ti tilbage. Kom så.
42. 43. 2 tilbage. 1. 45. 10. 15. 20. 21. 14. 15. Ja, kom hurtigt! Kom nu! 8. 9. 3, 4, 6, 8, 9. Yes. Hvor kæmpet.